har den første tæve i gennem systemet her. Det er Cartagena's Jenka. En tæve, som er snart 4 år gammel. Det er en tæve, som i hendes fremtoning er en overmiddelstor tæve med en middel knoglekraft, korrekt højt længdeforhold, et lysegrønt pigmentarve. Hun har et helt feminin kraft på hovedet. Godt op på min tæve, som står foran mig her. Og det er også en regelmæssig bevægelse med en god skridtvide. Hendes moderkampdrift, det var hurtigt, det var effektivt, og det var en tæve, der satte en rigtig god greb derude, og hun slapper også på allerførste kommando, og det gjorde både på overfald og på den lange. Og også en tæve, som jeg anbefaler til, at hvis man bibeholder de her sådan, effektivitet, den her effektivitet i det arbejde derude, og man så lige kigger lidt på forstrukturen, så får vi også en lille forbedring der. Men en herlig tæve er hende. Hun er afskåret. Hjertelig tillykke med hende.